Hvis du får lyst til lidt mere bevægelse i din påskeferie, så har Kuba og jeg lavet lidt inspiration til en lille bevægelsessekvens, du kan lave alene eller sammen med dine børn derhjemme. Læg hænderne på maven og tag et par dybe vejrtrækninger. Og registrer, hvordan dine hænder bevæger sig i takt med din indånding og din udånding. Og stræk dig så godt op mod loftet. Kig godt op efter hænderne. Og stræk dig ned mod gulvet. Bøj godt i knæene. Og kom langsomt til stående. Stræk armene ud foran dig. Ud mod det, der er foran dig. Og bagud. Åbn godt op i brystet. Og stræk armene ud til siderne. Og slut af med at give dig selv en god krammer. Og stræk dig igen op mod loftet. Kom godt op på tæerne. Kig efter hænderne. Bøj dig forover og stræk dig ned mod gulvet. Og denne gang så se, om det er muligt at slippe lidt i nakken, så du kan nikke lidt med hovedet. Måske ryste lidt på hovedet fra side til side. Og kom så langsomt til stående igen. Stræk armen ud mod det, der er foran dig. Og stræk armene tilbage mod det, der er bagved. Stræk armen ud til en vandret. Roter lidt i skulderledene. Kig fra side til side. Og lav så cirkler med armene. Du kan lave dem gradvist større og større, hvis det føles godt i skulderledene. Og kom også den anden vej rundt. Nu kan du fortsætte med at lave cirkler med højre arm, mens du samtidig kører venstre arm op og ned. Dette er god træning for hjernen. Ryst så armene og skift, så du laver cirkler med venstre og kører højre arm lige op og ned. Slut af med en god krammer. Kom så op på tær. Sæt dig ned på huk. Sæt så hælene i og kom op og stå. Op på tær, ned på huk, sæt hælene i og kom op og stå. Kom op på tær, kom ned på huk, sæt hælene i og kom op og stå. Fortsæt det. Og gør det som modsat. Ned på huk, op på tær, op og stå, sæt hælene i. Ned på huk, op på tær, op og stå og sæt hælene i. Du skal gøre dig klar til at bruge din håndled, så kom på et ben og lav cirkler med din håndled og dit ankelled. Skift retning. Og skift ben. Stræk dig så igen op mod loftet. Bøj forover og kravl ud i en planke. Du skal ud og stå stiv som et bræt. Her suger du navlen godt op til rygsøjlen og holder en spænding i maven. Spænder lidt i ballerne. Og klatrer så langsomt op til stående igen. Næste gang du klatrer ud, gør du det samme igen. Du skaber kontakt med din forside og din bagside af kroppen og klatrer op igen. Klatre ud igen og før så din højre fod op mod højre hånd. Det gør ikke så meget, hvor langt op du kommer, men du åbner lidt op i hoften. Skifter side og fører venstre fod op til venstre hånd. Og skifter lidt fra side til side, så lang tid, at det føles okay.
Når du ikke kan mere, så klatrer du op igen til stående. Herfra gør du klar til nogle old school fejesving. Før armene over hovedet og sving dem ned mod gulvet. Bøj godt i knæene og op igen. Sving op og ned, så længe det føles rart. Skab lidt mere plads mellem benene, før armene over hovedet, og dut så under kroppen, så langt tilbage du kan, i midten og foran. Kom op igen. Så du dutter under kroppen, så langt tilbage du kan, i midten og foran. Før så din hånd mod modsat ankel. Bøj godt i benet, roter i overkroppen. Og kom ned og dut på modsat ankel, fra side til side. Flet så fingrene bag nakken. Sug navlen godt ind til rygsøjlen og roter fra side til side. Hold spænding i maven. Den sidste øvelse, du skal lave, der skal du lægge hænderne på maven. Før skuldrene op til ørerne, hold dem der, mens du langsomt fører hænderne op på hovedet. Og når hænderne er op på hovedet, så kan du slippe skuldrene. Før så skuldrene igen op til ørerne, og før langsomt dine hænder ned på maven, og slip i skuldrene. Vi gør det igen. Før skuldrene op til ørerne, tag så langsomt hænderne op på hovedet, slip i skuldrene. Før igen skuldrene op til ørerne, og tag hænderne ned på maven, hvorefter du kan slippe i skuldrene. Vi håber, at du fik lidt mere bevægelighed i kroppen, fik varmen, og at det føles anderledes fra da før du startede til nu i kroppen. Vi ønsker jer en fortsat god påskeferie, men vil minde jer om, at der stadig er ledige pladser på vores træningshold, som ligger mandag aften fra 18.45 til kl. 20, og igen om onsdagen fra kl. 18 til kl. 19.15. Det vil sige, at det er timer i kvarter sammen med mig og en masse andre dejlige mennesker, hvor vi skal bevæge os, træne kroppen og blive hverdagsstærke.